I dag skal vi snakke noget om tekster. Det vil sige, hvordan kan vi udnytte, at Copilot er så sej til at arbejde med tekst, og ikke bare bliver sådan et søgeredskab, eller jeres forlængede Google. Fordi så har vi ikke rigtig udnyttet alt det potentiale, der er i værktøjet. Så jeg har forberedt et par forskellige ting. Og til at starte med, så kan vi prøve at snakke lidt om PDF-filer. Vi kunne godt tænke os at kigge lidt på, det her det er fra Ankenævnet for Forsikring. Der ved jeg, der var en af jer, der foreslog, om vi kunne kigge lidt på dem. Der har vi en masse afgørelser. Jeg har bare lige sorteret selskabet og købstederne, men jeg kunne fint have taget tryk eller whatever, eller taget alle selskaberne. Jeg tror, der er 50.000 afgørelser. Lige nu, så er der 527 kendelser. Der ligger der en masse tekstinformation, som vi kunne udnytte sammen med Copilot. De ligger inde i de her PDF-filer. Altså jeg vil sige, jeg er jo automatiseringsudvikler, så jeg hader manuelt arbejde. Forstået på den måde, at det tager lang tid, og jeg laver fejl, hvis jeg skal sidde og tage alt det her ud. Fordi hvis jeg skulle sidde og tage alle de her PDF-filer ud en for en, så skulle jeg sådan noget højreklikke, save link as, og så kan I se, så bliver den navngivet view doc pdf. Så skulle jeg måske have matchet til kendelsesnummeret. Jamen, så skulle jeg sidde sådan her og sige 102.274, tryk gem, gå videre til næste. Jeg vil helt sikkert få navngivet nogle af de her forkert, og jeg vil nok også glemme et par stykker. Så til det byggede jeg, inden vi skulle mødes i dag, en lille automatisering. Det er ikke som sådan en del af kurset, fordi det er sådan lidt et andet værktøj, men jeg byggede en lille automatisering, der kunne hente de her filer ud, så vi kunne arbejde med dem. En eller to af jer spurgte også på dagen, hvad det egentlig var, jeg lavede, og jeg laver meget sådan automatiseringer. Så jeg byggede en lille hurtig automatisering, der kunne tage data ud fra os. Når vi skal arbejde med Copilot, er det vigtigt, at vi har noget data. Jeg kunne selvfølgelig have gjort det her manuelt, men jeg vil hellere sætte min automatisering til at arbejde. Nu kan I se, nu arbejder den faktisk på skærmen. Det er, jeg er hands-free her. Nu begynder den ellers at gemme hver kendelse her i Ankenævnet for Forsikring. Så det var forberedelsen, jeg havde gjort, som en hver god tv-kok, inden I kom. Nu dræber jeg den lige, fordi vi gider ikke at sidde og se, den tager 500 kendelser ud. Men det her det byggede jeg relativt hurtigt på 10 drag and drops ind i værktøjet her. Jeg kunne også have lavet det med kode, som jeg ved, at nogle af jer foretrækker. Nu har vi altså samlingen af kendelser. Jeg tror, jeg har taget omkring 50 ud, men jeg kunne sagtens have taget alle 527 ud. Og lad mig lige prøve at vise jer den. Jeg gør lige sådan her. Jeg har lagt dem ned i mit OneDrive, og ser sådan her ud. Der har jeg lige her 50 sager, tog de første 50. Og det er alle sammen kendelser, som ser nogenlunde sådan her ud. Ja, selvfølgelig er der forskelligt indhold, men hvor klager er anonymiseret, så kan vi se, der står købstedernes forsikring og Strandgade 27A. Jeg ved ikke særlig meget om forsikringer og kendelser. Det er heldigvis ligegyldigt, fordi med Copilot, der skal jeg egentlig bare finde ud af, hvordan jeg kan arbejde med dem bedst muligt. Så det er relativt lange kendelser, mange af dem, og en masse detaljer og så videre, som kan være svært at overskue. Lige nu har jeg 20 sider i denne her påkaldende kendelse. Hvis jeg nu skulle søge sager frem, det tænker jeg måske, man vil gøre som skadesbehandler eller andet, jamen så vil jeg, som det ser ud nu, så vil jeg tvunget af, at jeg kunne gå herind og søge og så videre. Der kunne det være smart, hvis jeg havde det her lokalt. Altså jeg havde det i et bibliotek, som Copilot kunne tilgå, og så kunne jeg bare bruge Copilot til både at søge dokumenterne, men også at skabe ny tekst ud fra det. Jeg flytter lige denne her over på den anden skærm, og så går vi ellers i gang med arbejdet. Vi starter med at gå til Copilot Chat, og for at gøre det, så går jeg til m365.cloud.microsoft. Det bringer mig til Copilot, og siden vi snakkede sammen sidst, så er designet skiftet her i Copilot. I har stadig ikke agent, så den kan vi lige lukke. Men ellers, så kan vi se, at tingene er flyttet lidt rundt. Der er kommet nogle lidt sejere features, som vi ikke kommer så meget ind på i dag, i forhold til for eksempel at lave billeder blevet opgraderet, og også et par andre små fine ting. Vi har også Web og Work. Web var den version, vi alle sammen havde i organisationen, det vil sige, det var den, man havde med en Microsoft 365 licens, og Work er jeres betalte Copilot licens til $30. Begge steder har
fordele. Det er ikke sådan, at bare fordi man har den betalte, så vil jeg altid arbejde i Work. Jeg tror faktisk helst, jeg vil arbejde i Web det meste af tiden. Så det starter vi med at gøre, og så bevæger vi os over i Work, og ser, hvad vi egentlig kan gøre i forhold til at søge ned i det her bibliotek, som vi har lavet. Til at starte med, så lad os prøve at kigge lidt på 2 konkrete kendelser. Og når jeg er i chat, kan jeg enten uploade sådan her, eller jeg kan drag and droppe mine ting ind. Og det er fint, fordi Copilot er rigtig sej til at overskue kæmpemæssige mængder af tekst. Så nu vælger jeg lige enten at uploade, eller jeg kunne også finde dem, hvis de lå i mit OneDrive. Jeg har forberedt 2 kendelser. Den ene hedder 98668, og den anden hedder 100194. Det er ikke så vigtigt, hvad der lige foregår i de her kendelser. Det kan vi måske få Copilot til at opsummere. Jeg starter med at uploade dem, og så ser jeg, at de ligger her. Nu kan jeg begynde at prompte mine filer. Det kunne være, at jeg var skadesbehandler eller andet. Jeg har lyst til at sammenligne de her 2 kendelser. Jamen, så gør jeg egentlig bare sådan her. Sammenligne de 2 vedhæftede kendelser sådan her. Så. Jo mere specifik jeg bliver i min prompts, jo bedre resultater får jeg også. Når man nogle gange får resultater, hvor man tænker, det kunne jeg have manuelt gjort bedre, eller så skal jeg alligevel ind og ændre det, når den kunstige intelligens formulerer, altså når Copilot formulerer noget, så bør jeg nok se mig selv i spejlet og tænke over, hvis jeg havde givet den her opgave til en kollega, hvis jeg gav den til en af jer, så ville I også give mig nogle mange resultater, der er sådan lidt svævet den ene og den anden vej, fordi det er en meget vag ordre her. Så hvis vi i stedet for kunne blive mere specifikke i forhold til, hvad vi gerne vil have, så her kunne jeg måske skrive identificere hovedargumenterne, og det er ikke som sådan, de fleste af jer har sikkert ikke en arbejdsopgave, der ligner det her, men det er også for at vise jer, hvordan vi vil gerne vil bruge Copilot, når vi arbejder med tekst. Så her kunne jeg skrive typen af bevisførelse og forklare, hvorfor klageren lykkedes i den ene og ikke i den anden. Så kunne vi også lave en konklusion. Konkludere med en kort lektion eller takeaway. Det kunne vi nok også formulere på dansk. Man bliver sådan lidt danglis, når man arbejder med de her værktøjer, fordi man sådan meget bevæger sig på dansk og engelsk. Ja. Og skadesbehandler. Nu er vi blevet mere præcise. Nu får vi et mere præcist resultat. Hvad Copilot ikke vil være særlig god til. Nu er vi her i webdelen. Vi kan gå på nettet i begge versioner. Den vil være meget dårlig til, eller ikke meget dårlig, den vil i hvert fald være dårligere, hvis jeg sagde, gå ud og find kendelse 98668 og kendelse 100.194. Så var det ikke altid, at vi fik det bedste resultat. Så det bedste resultat får vi, hvis jeg kan vedlægge filerne sådan her, eller lige om lidt, så skal vi se, hvordan vi arbejder over i Work. Jeg starter med at sende min prompt afsted, og det her det er fint, enten hvis man var ny skadesbehandler, eller hvis man bare som jeg ingenting aner om det her. Så en anden ting, som vi også vil se i forhold til Copilot Chat, det er, at pludselig ud af det blå er Copilot Chat begyndt at skrive markant længere svar. Altså I kan se her, kan vi lige lade den skrive, men hvis jeg scroller op, så er det her et svar, som er markant længere, end man fik for bare 2 uger siden. Så her er der også sket en opgradering. Sikkert den underliggende model, og måske de instrukser, Microsoft har lagt ned over. Så man kan faktisk få lavet rigtig lange tekster nu i Copilot. Vi kan se hurtigt her, at jeg slukker lige en ventilation her. Vi kan se hurtigt, at vi får et hurtigt overblik over sagerne. Der er noget med, at klageren fik medhold, en akut vandskade, og hernede var der noget med vandskade opstået under klagerens igangværende renovering. Og så er der også noget med bevisførelse, og det bad vi den om, og hvorfor klageren ikke fik medhold hernede, og hvorfor klageren fik medhold her. Så kan vi også have en lille lektion her. I akutte skader, hvor forsikringstager handler hurtigt og er god tro uden foregående kontakt, bør selskabet udveksle fleksibilitet, bla bla bla. Og jeg ved som sagt ingenting om forsikringer, så hvis jeg mixer ting lidt op i dag, så se det her mere som en lektion i tekster frem for i forsikringer. Det ved I helt sikkert meget mere om, end jeg gør. Så er der også nogle best practices hernede, at der skal man reagere hurtigt på fremfindende fakturer, især ved akutte skader, være tydelig i kommunikation om krav til kontakt osv. Et rigtig godt første resultat. Lad os nu sige, at jeg gerne lige vil følge op her.
så kunne jeg følge op her i samtalen, så bevarer Copilot altså konteksten fra den tidligere, så her kunne jeg sådan set bare følge op. Nøjagtigt ligesom hvis jeg brainstormede med en af jer, så kunne jeg skrive, lave et dokument om ovenstående til intern træning. I ved sikkert selv, hvilke skabeloner det skulle følge. Hvis jeg nu havde en skabelon til min interne træning, så kunne jeg også have vedlagt den som en fil. Vi stopper dog her. Så vi kan også se, at nogle gange så arbejder Copilot den ene så langsommere, men i forhold til, hvis jeg selv skulle have lavet det her, så får jeg et meget bedre resultat og meget hurtigere. Det kan godt være, at jeg stadig selv skal ind og forme det lidt. Jeg skal nok stadig ind selv og lige at rette lidt til her og der, men det er markant hurtigere, end hvis jeg selv skulle have lavet det. Det er ikke sikkert, at det her træningsdokument ligner noget, jeg skal bruge, men så må jeg selv ind og give en skabelon. Her kan I se, der er sådan lidt i punktform. Her vil jeg sagtens kunne bede Copilot om at specificere det ud i skader. Jeg kunne også sagtens vælge at sige, at jeg skal ikke bruge det i et pdf, fordi et pdf er svært at editere. Jamen, så går jeg bare herned og siger output ikke til pdf, men ren tekst. Hvis I har spørgsmål, så tænker jeg kan se, en af jer har hånden op, så må I meget gerne bare stille det i tekstchatten, medmindre det er, fordi I kan se min skærm, eller min lyd er for lav eller noget, så kan I selvfølgelig bare afbryde, men ellers så stil det i chatten, så skal jeg nok svare. Her får vi ellers outputtet til tekst, og det er nok det, jeg vil anbefale, hvis man arbejder med chatten, at man arbejder med teksten, og så skal man altså selv copy-paste over i for eksempel Word. Den er stadig lidt for dårlig til at lave Word-dokumenter herinde. Senere kommer vi til at lave Word-dokumenter direkte, men jeg vil helt sikkert selv sidde og lave dokumenterne pt. I fremtiden, så bliver det nok sådan så, at man laver sine dokumenter i de her værktøjer. Det virker sådan lidt Molbo-agtigt og skulle lave teksten herover, kopiere det over i Word eller Outlook eller ens fagsystem, kopiere det tilbage igen og så videre, i stedet for bare at lave alting her. Og så kan man sikkert også sende e-mails og alt muligt andet herindefra. Så siger Kirsa, hvorfor vises PDF-dokumentet aldrig fuldt ud? Det er jeg lidt i tvivl om, hvad der menes her. Hvis du mener det her dokument, så er det bare, at det er det dokument, den vitterligt har lavet. Og det er derfor, jeg vil sige, at jeg har jo altid ændringer til de ting, den laver, i hvert fald lige her. Og det er derfor, jeg måske gerne vil specificere, at jeg vil have outputtet det til ren tekst og ikke et dokument. Vi er kun lige startet, så vi skal nok komme videre. Det smarte her, det er, at vi kan forme teksten, som vi vil. Den gentager ikke nødvendigvis bare, hvad kendelsen eller hvad kendelsen siger. Den kan faktisk også lave det om, afhængig af, hvor sidder vi i vores funktion. Så hvis jeg lige går op og tager en ny chat, så lad os prøve at snakke lidt om forskellige roller og formål. Hver gang jeg vil starte en ny samtale, altså rense konteksten, så går jeg herop. De ting, vi lærer nu herovre i web, inden vi bevæger os over til work, kan vi med fordel også bruge over i work. Når vi arbejder i web, så er det fordi, jeg ikke vil have adgang til alt mit interne data. Fordi hvis jeg går over i work, så vil Copilot også søge i mit lokale drev, det kunne være SharePoint eller OneDrive eller min Exchange. Det har jeg ikke lyst til lige nu. Nu vil jeg gerne selv fodre den med det information, der skal til. Vi finder lige en ny sag, og her har jeg, lad os lige gå til mit skrivebord. Her har jeg fundet den her sag frem. Så nu tager vi også lige en specifik sag, og igen går ikke så meget ind i sagen. Det er noget med en bygningsforsikring og noget med et vandrør. Så det er den, vi arbejder med nu. Den er på 12 sider. Her der kunne jeg godt tænke mig både at vise, at jeg selvfølgelig kan uploade den, jeg kan få den opsummeret osv., men også at vi kan bruge den til forskellige formål. Så jeg starter lige med at trykke på plus. Hvis den ligger i mit OneDrive eller SharePoint, så kan jeg vælge at finde den her. Jeg gør dog lige sådan her. Og da den ligger på mit skrivebord og ikke ligger i OneDrive. Og vedlægger den her. Lad os nu sige, at jeg var en ny skadesbehandler. Så kunne det godt være, at jeg ville skrive noget i retning af forklar vedlagte
kendelse eller let forståeligt til en ny skadesbehandler. Så har jeg ligesom specificeret, at jeg gerne vil have det let forståeligt, og jeg er en ny skadesbehandler, og deraf skal forklaringen også være lidt mere forsimplet, end hvis jeg nu var en chefskadesbehandler, hvis sådan en findes. Så jeg kan altså graduere min tekst. Det vil sige, det er ikke bare længere en tekst, som er sådan en Ctrl-F og Ctrl-C, altså hvor man markerer Ctrl-C, kopierer tingene ud og så videre. Jeg kan faktisk få justeret niveauet i min tekst. Den kan også være glad for punktopstillinger og emojis. Har jeg ikke lyst til det, så er det bare at specificere, at jeg gerne vil have et tekstafsnit skrevet ud, og så får jeg et andet svar. Så her får jeg altså en nem opsummering af kendelsen, som jeg var en ny skadesbehandler. Det kunne også være juridiske afdelingen. Så kunne det være, at jeg kunne skrive noget i retning af forklar kendelsen, som måske sådan noget retning af forklar kendelsen, hvilken juridisk begrundelse eller fortolkning af aftalen, jeg tænker, at det måske er en forsikringsaftale, men ja, I har måske bedre farve for det, fører det til udfaldet. Polisen, eller hvad man kalder sådan noget. Så her, der får jeg lige pludselig, at den bruger noget med forsikringsaftalens ordlyd, punkt 207, fortolkning af særvilkår, så får jeg lige pludselig en lidt mere juridisk fortolkning af dokumentet. På samme måde, hvis jeg nu var skadeschef, så kunne jeg skrive noget i retning af, hvad er de... Ja, her kan I se, at jeg faktisk har lavet den, så her gentager vi bare, hvad er de operationelle implikationer af denne afgørelse for vores skadesafdeling. Når jeg sagde, at jeg lige havde lavet den, så var det, fordi jeg havde forberedt mig i går. Det vil sige, at jeg havde lavet prompten en gang i går, og så kunne jeg finde den heroppe i historikken. Og lige for at vise det, så hvis jeg skriver sådan her, ja, nu kommer den så ikke, så kan jeg så skrive den igen, eller trykke Ctrl-Z sådan her, men der vil I se, at historikken kommer herop, det vil sige, at hvis man har skrevet noget før, så vil den opfordre til genbrug. Og det er jo smart, så skal vi ikke sidde og skrive de samme prompts igen og igen. Nu er jeg altså skadeschefen, og så får jeg gradueret mit svar ud. Og der vil den pågældende skadechef, eller en af jer fagpersoner helt sikkert kunne lave den her prompt bedre, altså hvilke detaljer vil vi gerne lægge vægt på. Ja, og så kunne vi også lave et udkast til et svar til en kunde, fordi det her, det var en delvist accept af klagen, så her kunne vi måske lave et e-mail udkast til kunden, der forklarer afgørelsen, og XYZ, hvis vi vil have flere ting, jamen, så har vi, der vil lige helt sikkert skulle sætte flere ting ind. Tak for din tålmodighed, bla bla bla. Det kunne være, at vi skulle have lavet det lidt bedre, men så forklarer den ellers hele afgørelsen. Og her kunne vi godt lave det længere, hvis vi havde lyst til det. Så det smarte er nu, at vi kan graduere svaret alt efter, hvem vi er, hvem målgruppen er. Det gennemgik vi også på den første lektion. Lad os gå over i Work. Det var altså den del, som kun os med Microsoft 365 Copilot-licensen har adgang til. Den, der hedder den betalte licens. Den ligger herover i Work. Den ligner meget den anden. En ting, man skal være opmærksom på, det er, at som udgangspunkt, eller ikke som udgangspunkt, hver gang vi søger her, så prøver Copilot altid at finde nogle dokumenter i jeres OneDrive, SharePoint eller Exchange, altså jeres e-mails, aftaler osv. Det kan være lidt irriterende nogle gange, fordi rigtig ofte så skal man ikke ned og finde gamle dokumenter, så skal vi bare have lavet noget nyt, og så er vi ikke interesseret i det. Og det er derfor, vi nogle gange tit gerne vil være over i web. En anden ting herover i Work, det er, at den som udgangspunkt bruger internetkilder, og det betyder, at den vil gå på nettet og finde noget information. Så når jeg lige om lidt spørger den om, for eksempel sådan noget som det her, hvis jeg siger find kendelser, her kan I se, at der har jeg lavet nogle eksempler, der jeg sad og øvede mig i går. Der er historikken, og det er meget sejt fra ankenævnet.
fra forsikring om rejseforsikring, hvor sygdom ikke gav ret til afbestilling. Her er vi specifikke. Jeg kopierer lige min prompt, så jeg har den i clipboardet, så kan vi lige genbruge den om 30 sekunder. Men hvis jeg sender denne her sted, så vil Copilot både gå på nettet og gå i ens lokale drev. Der er ikke noget sådan, der er ikke nogen sådan regel om, at den nødvendigvis går først på nettet eller først ned lokalt. Der søger den sådan lidt bredt, og det vil også variere lidt. Altså, så de her resultater vil typisk variere alt efter prompten. Den vil vægte den svar, altså nogle gange finder den det relevant at gå på nettet, nogle gange vil den faktisk også finde nogle kendelser. Det her det vil være noget af det, den er dårlig til, i hvert fald online. Den er meget dårlig til at søge, så det er ikke sådan, at jeg kan bruge Copilot til at sige, søg lige i alle 50.000 kendelser, eller for den sags skyld 527 kendelser, når jeg har lavet den her filtrering. Søg lige i alle de her kendelser, og giv mig det rigtige svar. Det er ikke det, Copilot er god til. Copilot er ikke sådan et søgeværktøj, der kan søge i alt internettets data. Og der går vi lidt tilbage til, hvad vi lærte den første gang. Copilot er rigtig, rigtig sejt til at generere svar ud fra data, den er trænet på. Det vil sige mere eller mindre alt internettets data, til og med knowledge cutoff, som kan være for 1,5 år siden. Det vil sige, at den er ikke sådan så god til at pinpointe eksakte kendelser. Hvis jeg kan fodre den med data, vil den også være rigtig, rigtig god. Så vil den også give rigtig, rigtig specifikke resultater. Det er det, vi skal gøre lige om lidt. Så kan vi sige, søg lokalt og se, om vi har den her en kendelse, der matcher vores prompt. Så jeg går tilbage hertil, og jeg vælger lige at lave en ny chat. Her eller en feature, det vil sige, at jeg vil gerne slå internetsøgning fra. Så går jeg op på de 3 punktummer her, og der kan jeg vælge at slå web content fra. Det vil sige, så går den ikke på nettet og søger efter noget. Lige før gav den bare et link og så videre. Og så kan jeg prøve med den samme prompt igen. Så hvis jeg går tilbage her til, at jeg trykker lige Ctrl-V, fordi jeg er doven, gør sådan der, så kan vi se her, you have turned on web search for this conversation. Så får jeg helt sikkert ikke noget web data. Nu går den i stedet ned og søger. Det gode er her, at jeg kan søge i min naturlige, min naturlige ord, og så finder den ellers noget, den finder relevant. Det er ikke alle sager, den nødvendigvis finder. Forestil dig, at jeg har downloadet alle 50.000, så vil den typisk finde det, den finder mest relevant. Og ja, her har den fundet 1, 2, 3. Det her ankenævnet, det er jo min forberedelse til i dag. Det finder den selvfølgelig også, fordi det ligger også i OneDrive, og der har jeg helt sikkert omtalt nogle af de her ting, der har forberedt mig, der er sådan, jeg sad og brainstormet til, hvad der skulle være med. Så her kan vi se, at 99983, denne kendelse omhandler en klager, der afbestilte en rejse den 5. januar på grund af et udredningsforløb for højt stofskifte osv. Det gode er nu, at nu kan jeg rent faktisk gå til den pågældende sag, vælge at trykke på det, og så får jeg noget kort redegørelse for tagen, at vedkommende opponerer kraftigt mod, og det er jo dokumentfalsk og svindel fra forsikringsselskabets side, og ja, meget andet, som jeg ikke rigtig kan forholde mig til, da jeg hverken har forsikrings- eller juridisk baggrund. Men så bliver det lige pludselig rigtig nemt at finde dokumenter. Nu var det her kendelser, men det kunne også være meget andet. Det her med, at jeg bare kan søge med mine ord, og så finder den rent faktisk et dokument. Jeg kan også lige her, der sagde jeg jo rent faktisk, lad os lige lukke dokumentet igen. Lige her, der sagde jeg rent faktisk, at den skulle rejseforsikring, hvor sygdom ikke gav ret til afbestilling. Jeg kunne også begynde at bruge synonymer. I kender sikkert farveordene og termerne for det her, men det gode er, at man kan søge gamle dokumenter frem, e-mails og meget andet, bare ved at bruge synonymer. Det vil sige, hvad falder lige i mig ind? Jeg kan huske, vi snakkede noget om det her, men så bruger jeg det i en prompt, og lad os lige prøve at se, hvordan det fungerer. Her trykker jeg ny chat, og det gør jeg altså for at rense konteksten. Jeg går tilbage hertil, og det her, det synes jeg er irriterende, at jeg hver gang skal slå web content fra. Altså jeg vil ikke have Copilot går på nettet lige nu, fordi jeg vil gerne have, at den bliver internt i min dokumentdatabase. Der bliver jeg altså nødt til at slå det fra her. Jeg går tilbage hertil, og så kunne jeg skrive find kendelserne fra ankenævnet
forsikring, og måske for forsikring. Her har vi find kendelse fra ankenævnet for forsikring om prisen på en advokat. Så vil den finde alt, hvad der relaterer til. Det er ikke sikkert, at pris på en advokat står direkte nævnt i de her kendelser, men så vil den sikkert finde noget om retshjælp og mange andre ting. Lad os prøve at se, hvad vi finder frem. Og igen, så finder den altså ikke alle sager frem. Så hvis I har 50.000 sager, I laver en prompt, så kan det godt være, at der måske er 100 sager, der vil matche jeres prompt. Så finder den typisk kun de 5-10 mest relevante dokumenter frem, og det er altså sådan, Copilot arbejder. Det er ikke et fuldstændigt søgeværktøj, den finder det, der er mest relevant. Så hvis man har en prompt, så vil den vurdere, den forudsiger, hvad er det mest relevante, Anders gerne vil høre her? Men det er noget med afvisning af retshjælpsdækning, dækning af advokatomkostninger i ejerskiftesag og nødvendighed af en advokat. Så her vurderer den altså, at prisen på en advokat, det er nok noget med retshjælp eller advokatomkostninger. Hernede, så finder den det her. Så det er ikke et fuldstændigt søgeværktøj, men det er et værktøj, der kan søge rigtig mange gode ting frem, hvis vi ellers er specifikke nok. Så det er smart. Jeg vil også kunne blive endnu mere ekstrem. Jeg kopierer lige det her. Der er ikke nogen grund til, at vi skriver det igen og igen. Hvis jeg laver en ny chat, og skal op her. Jeg tænker, at det her det bliver rettet i en af de altså sådan, så man kan slå det permanent fra, fordi lige nu har jeg ikke brug for det. Så kunne jeg skrive sådan her. Find kendelse for ankenævnet for forsikring, hvor i, så kunne jeg skrive, nu bliver vi sådan lidt slangagtige, hvor i noget om banditter er nævnt. Så er det nok noget om vold eller tyveri eller noget, men mere for at vise, at vi behøver altså ikke bruge de samme ord, som der ligger i dokumenterne, eller hvad vi gerne vil søge. Jeg har fundet 4, så skriver den faktisk også banditter, forstået som sager med kriminelle eller voldelige elementer. Og så finder den ellers en regressag, krævet erstatning for 2 personer dømt for vold, og noget med tyveri her, og træningsmateriale med rulleanalyser. Her kan I se, det er mit dokument, det dokument indeholder prompts. Så her vil den jo også finde, det er ikke sådan, at den kan sige, her er der rigtig meget, der er ikke lige specifikt nævnt banditter, men i mit forberedelsesdokument lå der sikkert nogle ting, som den fandt relevant, og inde i et twist om selvrisiko. Så brug det, og I behøver altså ikke søge eksakt, som I skal gøre med en Ctrl-F, eller hvis man I er vant til i Outlook, så skal man søge sådan ret specifikt. Vi kan søge rigtig, rigtig bredt. Men det kræver, og det var et af spørgsmålene til i dag, vi kan ikke gå på nettet med Copilot og søge i alle kendelser. Det kræver altså, at vi har datagrundlaget selv. Det kan man selvfølgelig gøre manuelt, men det bliver man nok lidt træt af at downloade 507 kendelser. Så bliver man nødt til at automatisere det på en eller anden måde, enten få fat i en, der er teknisk. Jeg tror, det var Odin, der fortalte mig, at han havde faktisk automatiseret en hel del til brug for Copilot, og alternativt, så er det IT eller hvem man skal have fat i. Men man bliver altså nødt til at have datagrundlaget selv. Det er ikke noget, Copilot kan gå ud og hente på nettet. Det vil godt kunne hjælpe jer med at give jer en guide til, men altså, hvordan skal jeg løse et konkret problem? Det er måske også en af de ting, som jeg rigtig godt kan lide ved Copilot. Den kan sådan set hjælpe mig med alt, uanset hvilken baggrund jeg har. Og lad mig lige prøve at vise det. Det er ikke noget, vi kommer til at bygge, men hvis jeg nu havde den her hjemmeside, jeg går lige tilbage til web, så gør jeg sådan her. Så kunne jeg skrive en hjemmeside ser sådan ud. Sådan her. Så kunne jeg bare definere min opgave. Jeg skal have gemt alle afgørelserne, og måske skrive især PDF-filerne, foreslå en løsning. Og så får jeg en eller anden løsning, måske en automatisk løsning, automatiseret løsning. Det skal vi i hvert fald ikke sidde og gøre manuelt, så kan vi bruge flere uger på at gøre det. Og her siger den faktisk, hvad man skal gøre. Der har den faktisk været inde og kigge på siden, og så sker den det tilgængeligt som PDF-fil, og så giver den mig ellers noget web-scraping. Det er sådan i den avancerede del, men det er mere for at vise, at vi kan næsten spørge den om hvad som helst, og så skal den nok give os en guide. Det er noget med et Python-script med Selenium og meget andet. Og vi kunne endda også bede den om at generere det her Python-script. Det er bare at følge op, så kunne vi bare skrive generere Python-script. Jeg er godt klar over, at det skal de fleste ikke af jer bruge til noget, men I kan næsten spørge den om hvad som helst, og I kan gøre det sådan i kort op. Mig som udvikler, så vil jeg få genereret et stumt kode, som jeg så kunne bruge til at automatisere
den her løsning. Det var lidt det, jeg havde lavet herovre. Der havde jeg dog lavet det med træk og slip og uden kode. Men det er sejt,